Medicinsk behandling med hash har været meget på tale det sidste stykke tid, og uanset om der er en positiv effekt ved noget af det, så vil alle typer, uanset hvilken type af hash du får fat i, have en eller anden form for negativ effekt. Sådan er det i øvrigt med rigtig meget medicin, at der er altid bivirkninger ved medicin, også selvom at det er sådan i gåseøjne er et naturprodukt, så vil der være en effekt. Både negativt og positivt formentlig. Og i tilfælde af hash, så vil vi, uanset om det er cannabidiol eller THC eller en af de andre stoffer, man kan få, så vil der være en sløvende effekt. Noget sløver mere end andre, men der vil være en sløvende effekt. Når vi ser hashforgiftning i dyreklinikkerne, så er det så alligevel oftest, at en hund har fået fat i et eller andet, som måske har været glemt i en busk, eller som har ligget fremme et eller andet sted, hvis man har haft noget liggende fra weekenden, eller hvornår det nu er. Den slags ser vi, og det dufter tilsyneladende godt nok til, at hundene har lyst til at spise det, og dermed kan de få forgiftningssymptomer. Der er lidt forskel på, hvor giftigt det er, hvor stærkt det er, hvordan at planteekstraktet er lavet. Men jeg har nogle doser over på hjemmesiden, som jeg retter til efterhånden, som jeg også bliver klogere. Så det primære sløvende effekt og giftige effekt for hunde, og i princippet også for katte, vil være, at de mister koordineringsevnen, og de mister styrken i musklerne, sådan at de får en meget slingrende og vaklende måde at bevæge sig på, og en måde at gå på. Udover det, så kan det give sådan lidt mental forstyrrelse, hvor at de bliver forvirret og måske utrygge, fordi at de ikke ved, hvad der foregår. Og så kan det påvirke blodkredsløbet på en måde, hvor de sådan får en lav puls, eller det kan påvirke blodtrykket. Og så er der nogle hunde, der savler, eller måske ligefrem har opkast af det. Vi har ikke nogen sådan egentlig modgift imod hashforgiftning, men måden vi prøver at håndtere det på er ved at få mest muligt af det ud igen, så hvis man har set hunden æde et eller andet, så prøver vi at give noget brækmiddel for at få det op igen. Og vi prøver også at skylle mest muligt ud, altså vil sige det der allerede er i blodbanen, det prøver vi at få ud igennem lever og nyre ved at hælde rigtig meget kunstig væske på som drop, for ligesom sådan i gåseøjne at skylle det ud. Og man kan også binde noget i tarmsystemet ved at give det, der hedder aktivt kul, som enten er sådan noget flydende kul eller kul i kapsler, som man giver i munden, og som så passerer igennem tarmsystemet og prøver at binde mest muligt af stoffet der. Og nogle gange så kræver det noget indlæggelse og mere sådan intensiv behandling for, at vi kommer i mål med det. Der skal ret meget til for, at det bliver ligefrem livsfarligt, men det kan godt blive en rigtig ubehagelig oplevelse for hundene eller for kattene, hvis det er dem, der har spist det. Men der skal meget til, før det bliver rigtig livsfarligt. Men det er svært at vide præcist, som sagt, hvor den grænse er, og hvor koncentreret det planteekstrakt har været. Så under alle omstændigheder, så kan vi hjælpe dyrene med at komme af med de værste symptomer, og også øge chancen for overlevelse.